Yes, 20 over 9. Lad os komme i gang med min dag på en eller anden måde. Jeg spiser havregryn. Så vil jeg gå i gang med at læse noget, jeg skulle lave noget om flymotorer. Ultralight. Så lad os spise noget af havregryn med sukker. Så det er fredag, og så er altså først på tirsdag. Først på tirsdag bliver der trukket husleje. Så der er penge, lige penge til det, og så er der 1500 kroner tilbage eller så. Så der er ikke så specielt meget, så der er altså ikke penge. Hvis jeg går ud og bruger på 3000 nu her på posten, så er der altså ikke været penge til nogen regning. Jeg synes, jeg har haft opsparing, der er ikke. Så men nu må jeg tage det tid, det tager at få det løst. Jeg kan få taget gælden tilbage, så. Og spare lidt penge op, og det var noget at gøre med, hvordan jeg lever, og jeg bruger mine penge, så. Altså, så bruger jeg 10.000 kroner i en weekend. Så er det en åndssvæk. Og nu skal jeg så bruge et helt år. Jeg bruger helt over på at betale det tilbage med renter. Så bruger jeg 15.000 weekend. Køber et computer, en gummibåd og sådan en mærkelig ting. Så det må jeg ikke gøre. Nu skal det være opsparingspenge. Så skal det være penge. Men jeg tror ikke lige, hvis jeg bruger et helt år til at spare 20.000 op. For så køber jeg nok ikke en gummibåd til 15.000. Så nu er jeg på rundt i røgen, skal vi slet ikke overhovedet ikke ud i nogen gårde og stop. Her står din chatmælk, jeg så åbner den forkert, det var den der, den ende man skal åbne i. En mundfuld mælk, man lige kan drikke. Til et stykke råbrød i eftermiddag. Til ostemad. Så det er lidt kedeligt med at få betalt min husleje. Og så lige under sådan noget, det er der vigtigt lige nu. Så det er lidt kedeligt. Så er så en ældre mand på 60 snart. Åh, min ryg. Kommer der så nogen jab? Der er nogen, der er sort, de kan slet ikke gå. Nogle har sort i ryggen, men de slet ikke kan gå. Så, nu skal jeg slet ikke knække sammen nu i ryggen, fordi jeg har noget i hånden her. Nogle har sort i ryggen, de slet ikke gå som sådan her. Når de rejser sig op, så har de sort i ryggen. Men det bliver så nødt til at, gå ud på deres toilet. Ja. Så, altså nogle ældre mennesker, de har det altså ikke særlig godt alene i deres bolig.
de har smerter eller psykisk syge, så der kommer altså ikke nogen, hvis ikke lige de har nogle pårørende. Mange ældre, enlige mennesker også. Men jeg boede sådan her. Jeg boede sådan her i det meste af mit liv. Jeg kender ikke til andet end det her. Så i hvert fald tag min husleje på tirsdag. Det er det, der er vigtigt nu. Så jeg skal spise min havregryn, og så vil jeg læse om motor på Ultraline fly. En rig, der hedder Rotax 912. Og motor, der hedder Hirs. Here's Moses.